alle som sædvanligt bagefter. To enkelte København. Første? Nej, ikke første. Fælleskasse, tak. God aften, Anna Louise. Skal du også til byen? Ja. Vi ses måske i tog. Nej, desværre. Jeg skal bare følge. Hov, vent lidt. Var det ikke Anna Louise Herbert? Jo, det var jo. Hallo. Er du også herude? Det skulle jeg bare vidste, og noget, jeg skulle snakke med dig om. Jamen, vi ses måske i toget. Jo, var han ikke underlig? Jo, det ved Gud. Hvor er der underligt, jo? Jeg anede ikke, de boede herude. Jeg troede kun, det var deres sommerhus. Jo, Anna Louise har boet alene herude en 14 dages tid. Hun har jo altid så mange besynderlige idéer. De ligner modparterne i en retssag. Anna Louise, tog ud. Hvad er det for en seerstørrelse, han fyren derhenne? Det ser ud, som han var sammen med direktør Herbers. Jeg aner det ikke. Jeg ved bare Herbers. Han plejer at rejse på første. Men i aften, der skulle han have fælles. Gud, Axel, så du det? Herbers skulle slet ikke med. Hun gik op med den anden.